Jeg har tænkt mig at give mine forældre en ny hundevalp. Men for at forstå, hvorfor jeg gør det, så bliver vi nødt til den her historie først. Den hund, som jeg er vokset op med, Jack, han er her ikke mere. Jack, han var en hund, som kom ind i vores liv på et tidspunkt, hvor vores familie kæmpede lidt. Altså, vi fik al den kærlighed, vi skulle, og vores forældre, de var der også 100% for os, hvis der skulle være nogle problemer. Men man kunne godt mærke, at køleskabet, det var lidt tomt nogle gange. Vores forældre, de arbejdede konstant for at drive husstanden, hvilket gjorde, at min mor, hun gik ned med stress. Og det var på samme tid med, at jeg ikke rigtig følte, at jeg hørte til nogen steder i skolen. Jeg begyndte at isolere mig selv meget mere. Men der kom en dag, lige efter min konfirmation, hvor mine forældre, de spørger mig og mine søskende, om vi ikke godt kunne tænke os at få en hund. Og hvis vi gerne ville have en hund, om de så måtte låne nogle af mine konfirmationspenge, meget kortvarigt, så vi kunne få ham. Det var sådan en af de der varme sommerdage, hvor man bare kan huske hele turen ud. Man kan huske alle de der varme sommerdufte. Og der er kun én valp tilbage. Den der ene hund, som er blevet valgt fra, fordi han havde en plet på skulderen. Han var den mærkelige med pletten, der ikke blev valgt. Og jeg var ham, der lavede videoer på nettet, som folk synes var mærkelig. Det var bare præcis ham, vi ville have. Og fra det her moment spoler vi 10 år frem i tiden. Og her begynder han at skrænte mere og mere. Han får nemlig gigt. Og i 3 år kæmper han med gigt. For nogle måneder siden, da jeg var i Sydkorea, har skrantet så meget, at han nærmest ikke engang kan rejse sig op. Det gør bare, at vi nærmest kun holder ham i live for vores egen skyld på det tidspunkt. Ugen før jeg tog afsted til Sydkorea, der lå vi bare og hyggede os på gulvet sammen. Og det var sgu som om, at det var vores farvel på et eller andet måde. Og jeg tror, man skal have haft et kæledyr for at forstå, hvor meget kæledyr egentlig betyder for en. Den her sorg var noget, der ramte min familie rigtig, rigtig hårdt. Og der var et hulrum i hjertet. Min far, han savnede sin gåtur. Han savnede at have en bedste ven, han kunne gå og lege med hver eneste dag. Og jeg tror i virkeligheden også, at han savnede den ven, som jeg havde i Jack, da vi fik ham. Så den her overraskelse kommer til at være allerstørst for min far. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Er det ham, far, du venter på? Ja. Ja, ja. Og det lykkedes mig at finde en kennel, som havde en valp, som var præcis de krav, som min familie ønskede. Så nu var det bare at lægge en plan. Jeg havde nemlig et meetup, og lige ved siden af det meetup, der var den her nye valp. Jeg stødte bare lige ind i det problem, at de rigtig gerne ville møde dem, som kom til at eje hunden. Og det forstår jeg jo godt. Så jeg tiggede og bad om, at jeg bare kunne få lov til at tage min mor med, så jeg stadig kunne overraske min far. Og det kunne jeg godt. Jeg er på vej over til min mor nu sammen med Cornelia, og vi skal tage op, uden hun ved det faktisk, og se muligvis deres nye hund. Og hvis hun så siger, vi vil ikke have en hund, så ser I ikke den her video lige nu. Spoiler. Jeg var så nervøs for, hvordan min mor hun ville tage det her, fordi de er jo stadig en sorg over Jack. Det er kun et par måneder siden, at han forlod os. Så jeg spurgte hende bare. Bare lige afkørslen. Jeg skal lige høre dig, før vi kører på den her motorvej. Hvad du tænker. Med hvad? Ved du, hvorfor vi skal til Billund? Vi skal ned og kigge et eller andet, fordi vi skal til... Du har ikke tænkt andet overhovedet? Nej. Overhovedet ikke? Nej. Jamen, det er perfekt. Hvad så? Jeg vil gerne give en hund. What? Nej, hvad? Ja. Mener du det? Ja. Ej, ærligt. Og det vi skal nu, er at du skal ned og møde en hund. En golden? Mhm. Dem, du vidste i går? Mm-hmm. Har de valpe? Mm-hmm. Nej! Grunden til at tage dig med, for jeg gerne vil overraske far. Det er nå, jeg lige ved at vi gør det. Gør vi det? Woohoo! Jeg tror nok, vi gør det. Og vi er dernede noget tid. Vi leger med alle de søde valpe. Og min mor begynder bare at stå mere og mere med blå dreng. Den, som de andre de drillede mest, fordi han turde ikke rigtig gøre noget ved det. Den her valp, den skulle de have. Og så skulle vi overraske min far med det. Hvad så? Jamen, jeg kan jo ikke kramme, når jeg kører bilen, jo. Du får ham om 2 uger. Ja, hold da. Så er det din bandit. Ja, det er vores. Det er vildt. Men for at de bare lige havde en dag til bare lige at falde lidt på plads i det nye hus, så mig og min mor, vi blev enige om, at mig og Cornelia, vi passede på Cody, bare lige et døgn. Nu går der 2 uger, så kommer jeg hjem fra Barcelona, og så henter jeg Cody. Og det her skulle vise sig at være nogle rigtig nederen 2 uger. For nu var der nemlig 3 ting, som vi skulle sørge for. 1. At min far han ikke købte en hund i mellemtiden. 2. Hold på hemmeligheden og ikke kom til at afsløre det for nogen. 3. Få tiden til at gå så hurtigt som muligt, fordi at holde på en hemmelighed, det er svært, når det er så stor en hemmelighed, man ved, der gør dem så glade. Og en uge efter, en halvvejs inde i ventetiden, der havde Cornelia fødselsdag, hvor hele familien skulle samles.
Og det var så svært for mig og min mor at holde på hemmeligheden til den her fødselsdagsfest. Min far han sad hele tiden og sagde, at han godt kunne tænke sig en ny hund, men min mor ikke ville lade ham få en hund lige nu. Hun har virkelig skulle holde den mand tilbage. Maja nemlig ligger lige her. Hej. Hej nemlig. Jeg sendte en besked om mig, og det sagde, at vi hygger bare i regnen. Hvad laver I? Og så min far sender det her billede og skriver, jeg ligger bare overvejer ham her lidt. Så han ligger og overvejer hunden lige nu. Men han har slet ikke lugtet lunden, eller hvad? Overhovedet ikke. Ikke det fjerneste. Og det er også fordi, jeg har jo heller ikke sagt noget. Altså intet. Vi går meget stille om dørene med det her. Så når vi skal snakke om hunden, så ringer vi sammen. Mig og min mor, når min far han ikke er hjemme. Det bliver fandme sjovt. Ja, det bliver rigtig sjovt. Tror du, han græder lidt? Ja. Det tror jeg faktisk. Tanser meget rundt. Nu skal jeg vil bare gerne hente nu. Altså kæft, jeg glæder mig til det her. Det bliver så godt. Mine forældre de skulle flytte til et nyt hus, som de lige havde købt. Og alle var på arbejde, så jeg var nærmest den eneste, der kunne hjælpe dem med at flytte. Og i det, jeg sidder i flyttebilen helt alene sammen med min far, der falder vi ind på nogen af livet snakke. Og han åbner op for, hvor meget han savner Jack, og hvor meget han ønsker en ny hund. Vil du gerne have en hund igen nu? Ja, jeg vil gerne have en. Jeg savner Jack lidt nu. Ja. Og du kigger meget, eller hvad? Ja, det gør jeg. Men er du over Jack endnu? De første par uger, der græd jeg både til og fra arbejde, for jeg er jo ked af det. Hver dag? Ja. Jeg kom bare som sådan en kæmpe sorg. Jeg skulle tænke på, at jeg har været ude med ham der eneste dag i 13 år, og ja. Altid lagt mig ned til, som også er min bedste ven, der er død. Ja. Så det er ikke penge. Jeg har været en, når jeg finder en, som er. Det kommer nok bare, når det giver mening. Ja. Jeg skal nok finde den, ikke til. Og det her, mine damer og herrer, det er Cody. du ser glad ud, hva'? Lige nu er han lidt bange og kan ikke rigtig forstå noget. Og det giver jo rigtig, rigtig god mening. Prøv lige at se ham. Nej, nej, Cody. Hej. Når du ryster. Hvor er du henne? Hej. Det skal nok blive fint, ja. Åh, han er sød, Pep. Ja, han har pruttet. Han er bange. Jeg elsker også dig, Cody. Er den god? Lille bassemand, hva'? Han spreder bare kærlighed allerede nu, mand. Prøv at se. Nå, lille Cody. Hvad er det? Åh, det bliver bare slugt. Pep, det er det sødeste i verden, det her. Ja, det er det bare. Wow, han er sød. Okay, der smeltede jeg. Jeg er færdig. Jeg er smør. Så lige om lidt, der kommer min søstre, og jeg tror faktisk, det er en rigtig god måde at gøre det, også for hunden. Og min søster, de tror bare, vi skal have filmaften, men det skal vi ikke. Hej. Hej. Kom ind. Jeg kan lige gøre. Ja, jeg skal lige vise dig en ting, jeg giver til mor og far. Mm-hmm. En indflytningsgave. Er du klar? Giver du den det? Ja. Giver du den det? Ja. Det er Cody. Nå. Ej, alle. Men far, hun må ikke vide noget som helst. Nej, selvfølgelig ikke. Fuck, altså. Er du klar? Hvordan tror jeg, morfar reagerer? Helt slemt. Jeg tror, faren kommer til at græde. Vi glæder os til at se den reaktion. Jeg ser hans mave. Ej, hvor er det sød. Så er pigerne gået, og Cody har lige tisset af. På vores parasol. Så nu er det bare i morgen, hvor det er den store dag. Så ligger vi her. Valpen sover. Hyperventilerer som en helvede, men sover.
Klokken er 7:30. Og vi er vågne. Så skal du have dine forældre i dag, hva'? Så skal du have dine forældre. Jeg føler virkelig, at han er knyttet så hurtigt. Det er helt sygt. Han svedte alt for meget i sengen. Så, jeg byggede det her til ham. Og så har jeg lagt mig en hånd nede ved ham hele natten. Og det har han kunne lide, fordi det har været en perfekt nat. Og så har kæft, hvor er han nem. Allerede nu er du en god hund. Ja. Så har vi hentet min søster. Hvem? Kan du huske det? Kan du huske din søster? Så er det fucking nu. Jeg er faktisk, altså, lige så nervøs, som da jeg gav mig alene i en bil. Det var som om, der klappede bare i for mig. Er I klar? Ja, det er hun. Jeg har gået og haft mega nøjer på i 2 måneder, men også glædet mig som en i helvede til at give det her til min far. Noget, som han elsker, fordi jeg elsker ham. Ja. Vi er i gang med at udvikle nogle produkter. Jeg tænker på, om vi hjælper med at smage på dem. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Kan du ikke filme, så maven ikke er med? Kan I se noget? Nej. Ikke med det. Okay. Det, jeg har gang i her, det er, at jeg er i gang med at udvikle et sundt morgenmadsprodukt. Okay? Ja. Så hvis I rækker hånden ud, og far, du får en her. Vent lidt. I stedet for at spise dem, så prøv lige til blindfolden af, for jeg har en indført gave til jer. Nej. No. No. Nej. Hvor kommer du fra? Det er din. Nej. No. Værsgo. Hej. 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 Åh, ja. Velkommen til, lille skat. Ja. Yeah. Nej. Det smasker han lidt. No. Han er den dejligste sjæl. Og du skal vide, at for 3 uger siden, der tog mor med ned og valgte den sammen med mig. Yeah. Så den er blevet godkendt. Hold da kæft. Hej. Hvad er det der? Han er den mest forsigtige lille sjæl. Mm. Det var også det, du faldt for mig. Ja. Yeah. Velkommen til Cody. Hej, Cody. Hold da. Så jeg sagde, at vi græd. Tusind tak. Selv tak. Tusind tak. Ja. Hold da. Han får verdens bedste hjem her. Ja, det gør han. Nå. Tusind tak. Nå. Han passer så godt her. Er det okay, du ikke har fået det at vide, så? Ja, for sådan. Det er verdens bedste overraskelse. Skal du udenfor? Cody, hvad er det så? Skal du ind? Kan du se? Ja, det, jeg skal jo helt føste ud af de lange to. Det er en ordentlig kage, du får lavet nu, hva'? Ja, for altid en bitte hund. Hold da kæft. Det gjorde vi også klokken 3 i nat, det var. Så er vi i gang, mor. Så samles der lort. Ej, det var nok verdens bedste overraskelse. Det var helt vildt. Jeg har valp nu. De flaffer bare rundt, de brutter der. Tusind mange tak. Det var virkelig, virkelig stort. Tusind tak, altså. Jeg var glad for. Tom, skal du nok blive glad for? Ja, det glemmer jeg aldrig for. Det var en kæmpe fornøjelse. Ja, det var. Det var fantastisk. Han havde en helt anden ro her, end han havde hjemme også for eksempel. Mm. Så det er helt rigtigt. Det er så fantastisk. Og de matcher i personlighed alle sammen. Tusind tak, fordi I så med den her video. Hej.